dansk. Siden sommer har vi været i kontakt med den populære duo, og vi er stolte og besjælet over at kunne sige, at vi er her i aften. Birgitte og Jesper, kære kobberbryllupspar, ærede gæster og hele Valby. Det er dansk, det er moderne, det er trold og bi. Fuldstændig random.